بسم الله والابن والروح القدس الله الأحد أمين. تفضلت وزارة السياحة المصرية بالاتفاق مع قداسة البابا تودروس الثاني بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية ورئيس الكنيسة القبطية الأرثوذكسية بمصر، وبالاتفاق أيضا مع البابا فرانسيس بابا الفاتيكان، بأن جعلت الأماكن التي زارتها وتوقفت فيها العائلة المقدسة أثناء رحلتها الشاقة في الهروب إلى مصر جعلتها أماكن زيارة وتبرك للسياح الأجانب لتنشيط السياحة الدينية في مصر داخليا وخارجيا. رأينا نحن من جانبنا أن نساهم في هذا المشروع القومي العظيم، فقمنا بعمل هذا الفيلم التسجيلي المبارك عن الأماكن المحطات التي توقفت فيها العائلة المقدسة لالتقاط الأنفاس وبركتها من شرق أرض مصر إلى غربها ومن شمالها إلى جنوبها، لكي يشاهده السائح للتعرف على تلك الأماكن وتاريخها القديم والحديث. نرجو أن يكون هذا الفيلم سبب بركة ومعرفة تاريخية وروحية لكل من يشاهده، بشفاعة أمنا العذراء القديسة الطاهرة مريم والقديس يوسف النجار وصلوات أبينا الطوباوي البابا المكرم الأنبا تودروس الثاني، ولإلهنا المبارك العظيم كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد آمين. Og Josef adlød Guds ord. Han tog jomfru Maria med Jesusbarnet og rejste til Egypten. De rejste gennem følgende byer i rækkefølge: byen Rafa, byen El Arish, og byen Tel Basta, som ligger i byen Sakasek. Efter ophold i byen Belbejs passerede den hellige familie gennem byerne Samanut og Sakha. De ankom til Sketisørkenen, der i dag er kendt som Natrundalen. Det er her, at Barmus-klostret, det syriske kloster, Sankt Bishøjs kloster og Abba Makars kloster ligger. Den hellige familie ankom herefter til det område i Kairo, der hedder Mataria. Og derefter rejste de til området Babylon i Old Cairo. Det var her, de boede i en hule, som i dag er i Sankt Abu Serga-kirken. Den hellige familie kom så til Mahdi-området, og derfra rejste de sydpå til Øvre Egypten. De passerede gennem byen El Banassa, og de kom til byen Samalut og til bjerget Mount Taija.
Senere rejste den hellige familie til byen El Ashmonain og videre til Mount Koshkam i byen Asiut. Det var her, de boede i en hule på Koshkambjerget. Den hellige familie boede her i størsteparten af den tid, de opholdt sig i Egypten, cirka 6 måneder. Det var her, at Herrens engel viste sig for Josef og fortalte ham, at det nu var sikkert for den hellige familie at tage tilbage til Jerusalem. Herefter rejste den hellige familie fra Mount Koshkam til Mount Asiut, hvor de opholdt sig i en hule i byen Dronka, der hvor St. Marys kloster ligger i dag. Og på vej videre satte den hellige familie kursen mod Jerusalem, præcis som Herrens engel havde instrueret Josef. Den hellige families rejse. Den første lokation, Betlehem. Flugten til Egypten begyndte i Betlehem, en lille by 10 km syd for Jerusalem, hvor David, profet og konge, blev født. Det var også her, at vor Herre Jesus Kristus, Guds inkarnation, blev født for vores frelse. Her ligger også Rachels grav og fødselskirken, der rummer fødestedet for vor Herre Jesus Kristus. Den anden lokation, Sinai-ørkenen. Den hellige familie kom til Egyptens grænse ved byen Rafah. Herfra rejste de til Sheikh al-Suwaid og videre til Arish og Balosa, i dag kendt som Al-Farama, der ligger tæt ved Port Said. Alle disse steder ligger i den egyptiske Sinai-ørken, tæt ved Middelhavet. Tæt ved byen Al-Farama ligger til Al-Farama, eller Farama-højen. På denne bakke står resterne af en gammel borg med nogle gamle søjler. Der er også rester af St. Marys kloster og St. Isotros al-Farani. Derfor refererer vi til stedet som Kirkehøjen. Den hellige familie kom til Sinai på den 24. dag i den koptiske måned Barshans, svarende til den første dag i juni. Den koptiske kirke anser denne dag for at være højtiden for vor Herre Jesus Kristus ankomst til Egypten, og fejrer stadig denne højtid hvert år. Den tredje lokation, Tel Basta, eller Basta-højen. Den hellige familie kom til byen Tel Basta, der nu er en gammel by uden for Tsagasik, hovedbyen i Ash-Shakir-regionen. Denne by var engang kendt som gudernes by, da den var fuld af afgudstempler, som faldt sammen og blev ødelagt, så snart den hellige familie kom ind i Egypten. Da byens borgere så dette, blev de overvældet af frygt, som forudsagt af profeten Esajas. Herren rider på hurtige skyer og kommer til Egypten. Egyptens guder ryster for ham. Egyptens hjerte smelter i brystet. Det er Esajas kapitel 19. Da folket erfarede, at afguderne og deres templer blev ødelagt, da den hellige familie kom ind i byen, nægtede de at respektere dem, og de drev dem ud af byen. Alligevel skabte vor Herre Jesus Kristus en kilde med vand fra grunden i den by, så han, hans mor og tømreren Josef kunne drikke af den, før de drog videre. Dette er den første kilde, som vor Herre Jesus skabte i løbet af hans rejse i Egypten. Det er værd at bemærke, at vor Herre Jesus skabte i alt 18 kilder under sin rejse i Egypten. Nogle af disse eksisterer stadigvæk. På de 3 første lokationer bestod vegetationen af en busk med grønne blade, der ligner grønt te. Dens navn er Marmaria. Bladene fra denne busk er sunde, og når de koges med sukker, giver de en behagelig drik. Jeg tror, at buskens oprindelige navn er Maria Mia, efter Jomfru Maria, som måske har taget nogle af bladene for at lave drikke under hendes rejse gennem de første 3 lokationer. Den 4. lokation. Mosterot ligger i udkanten af Kairo og er en del af regionen Al-Qulubia. Kirken hører under bispesædet Chobra al-Qaima. Den hellige familie besøgte Mosterot, og vor Herre Jesus Kristus skabte en brønd i byen, hvorfra alle medlemmer af den hellige familie drak. Det er ved denne brønd, at Jomfru Maria badede sin guddommelige søn, og derfor er denne brønd også kendt som Mahama,
det vil sige badet. Det er også ved den brønd, at Jomfru Maria vaskede tøjet. Der er en gammel kirke i Mostort, der kommer mange besøgende, specielt under Jomfru Marias faste. Den 5. lokation, byen Belbejs. Efter at have forladt Mostort, rejste den hellige familie mod sydvest til byen Belbejs. Denne by er i dag en del af Sharia-regionen. Her holdt den hellige familie pause under et træ for at få skygge. Dette træ er kendt som Miriams træ, og der er også en gammel kirke i Belbejs. Den 6. lokation, byen Samanut. Samanut er nu en del af Al-Garbia-regionen, og her findes en gammel kirke opkaldt efter Jomfru Maria og Sankt Abanut al-Nahishi. Den hører under bispesædet Mahala Kobra. Da den hellige familie drog afsted fra byen Belbejs mod den nordlige del af Egypten, kom de til byen Samanut. Her blev den hellige familie modtaget med stor glæde, og der hvor Herre Jesus Kristus vækkede en død mand til live, glædede byen sig. Den hellige familie blev i Samanut i en længere periode. En af kvinderne gav Jomfru Maria en skål, lavet af sten som gave. Det er her Jomfru Maria æltede en dej for at lave brød til sig selv og resten af den hellige familie. Denne stenskål findes den dag i dag i en glasmontre i kirkens have, og i kirkens gård er der en brønd, hvorfra den hellige familie drak, og noget af dette vand opbevares i et stenkar til velsignelse af besøgende. Den 7. lokation, byen Sakha. Byen Sakha er nu en del af regionen Afar al-Sheikh tæt ved Middelhavet. Efter den hellige familie forlod Samanut, tog de imod byen Sakha, hvis koptiske navn er Bikha Isos, som direkte oversat betyder Jesu fødder. Det er i denne by, at vor Herre Kristus stod på en bestemt klippe, og hans højre fod satte et aftryk i klippen. Denne klippe findes stadigvæk med vor Herre Jesus Kristus lille fodaftryk. Den opbevares sikkert i en glasmontre inde i kirken, og under klippen står følgende ord indskrevet: Gud er én. Desuden sprang en kilde med vand fra jorden i denne by, altså endnu en kilde for den hellige familie at drikke af. I denne by blev der bygget et munkekloster med navnet Dar al-Maktas. Dette kloster eksisterer indtil den 13. århundrede, og da det gik til grunde, byggede man en kirke på stedet, som eksisterer i dag. Den 8. lokation, Wadi al-Natrun. Efter at have forladt byen Sakha, krydsede den hellige familie Nilen og drog mod syd, mod den vestlige ørken, indtil den ankom til Wadi Natrun. Natrundalen er en sænkning, der er 60 km lang, 12 km bred, og under faraoerne blev den kaldt Shokti Hammam, eller Wadi al-Mal, det betyder saltdalen, fordi dalens søer har et højt indhold af naturligt salt. Faraoerne udvandt saltet, som blev brugt til mumificeringen af de døde. Mens den hellige familie rejste gennem denne ørken, blev de tørstige, så var Herre Jesus Kristus lod en kilde springe med frisk vand, som de kunne drikke, og efter de havde drukket, hvilede de sig. Denne kilde eksisterer stadigvæk og kaldes Miriams kilde. Senere blev navnet ændret til Hamra-kilden, fordi en landsby, der lå i nærheden, blev udvidet, og alle beboerne i landsbyen var afhængige af kilden som kilde til ferskvand. Denne kilde gav rigelige mængder af ferskvand, der blandede sig med det omgivende saltvand og løb ud over 100 hektar. Vandet i dette område bliver brugt til medicinske formål, til behandling af forskellige lidelser, f.eks. psoriasis. Gennem velsignelserne fra den hellige familie, som besøgte Natrundalen, begyndte ligeledes klostervæsenet i år 330 efter Kristus. Under ledelse af Sankt Makarios den Store, der kom fra en af landsbyerne omkring byen Minofia, tæt ved Natrundalen. Han boede i en hule i den vestlige del af dalen,
hvor Barabbus-klostret ligger i dag. De to romerske brødre, Sankt Maximus og Sankt Donagius, blev de første til at blive ordineret til munke under vejledning af den hellige Makarios, der også er kendt som Abba Makar. Efter de havde etableret klostret, opkaldte de det efter sig selv, Al-Baramus, der betyder de to romere. Da antallet af munke steg i dette kloster, overlod Sankt Makarios det til nogle af sine disciple, herunder Abba Isotros og Abba Baptonius. Herefter drog Sankt Makarios til den østlige del af Natrundalen, og det var her, han grundlagde en ny menighed i et nyt kloster med navnet Abba Makar, også kendt som Deir Abba Makar. Abba Makars kloster blev berømt i middelalderen, og mere end 15 patriarker udgik fra dette kloster for at virke for den koptiske kirke. Hvad angår Baramus-klostret, er det også et særdeles velkendt kloster, hvorfra der udgik store patriarker i det 19. og 20. århundreder. Halvvejs mellem Abba Makars kloster og Baramus-klostret blev der etableret to store klostre, Sankt Bishøj-klostret og Sankt Maria-klostret al-Surian. De ligger tæt ved rastepladsen på ørkenvejen mellem Kairo og Alexandria. Sankt Bishøj-klostret blev etableret i løbet af 5. århundrede under tilsyn af Sankt Bishøj. Dette kloster er velkendt, specielt for dets fremtrædende paveresidens, der blev etableret af den nu afdøde pave Shenouda den 3. Det var her, pave Shenouda den 3. tilbragte næsten 3 dage om ugen i et åndeligt refugium. Da pave Shenouda den 3. drog til himlen den 17. marts 2012, blev han begravet inde i klostret i en speciel grav, hvor der senere er blevet tilføjet en udstilling af hans personlige ejendele. Det er en berømt helligdom. Efter pave Shenoudas død blev hans hellighed pave Tawadros den 2. ordineret, og han flyttede ind i den samme pavelige residens. Pave Tawadros renoverede residensen, udvidede infrastrukturen og byggede yderligere kirker. Hans hellighed pave Tawadros tilbringer også et par dage her med bøn og hvile, og derudover tilbringer paven tid her under fester, som for eksempel påske og jul, ligesom han afholder seminarer her. Må Herren forlænge hans liv og virke for kirken og klostervæsenet. Hvad angår Sankt Maria al-Surian-klostret, ligger det ved siden af Sankt Bishøj-klostret. De er adskilt af et hegn. Dette kloster blev bygget i det 6. århundrede over den hule, hvor Sankt Bishøj plejede at bo tæt ved sit kloster. Sankt Bishøjs hule findes den dag i dag og ligger ved siden af hovedkirken i Surian-klostret. Dette kloster blev opkaldt efter Guds moder, Sankt Maria, og er blandt Theotokos-klostrene, der blev etableret efter konciliet i Efesus i år 431, med henblik på at bekræfte Theotokos-doktrinen. Sankt Marias kloster blev kendt som det syriske Surian-kloster, fordi der i det 8. århundrede kom en gruppe munke fra den syriske ortodokse kirke, som er vores søsterkirke, for at tilbringe en periode her. Begge traditioner og navne blev forenet, og således blev det Sankt Maria Surian-klostret. Sketisørkenen, eller Makarios skete i Natrundalen, var kendt for sin højere læring inden for klostervæsenet. Derfor kom munke fra alle lande og etniciteter for at lære om klostervæsenet, fra klostrets seniormunke og lærere. De boede i naboklostrene sammen med de koptiske munke, og derfor finder vi i ørkenen det syriske kloster, det etiopiske kloster, det armenske kloster og det nubiske kloster. Det syriske kloster er berømt for dets mange eneboere og dets kyndige munke. Det er også berømt for dets store og omfattende bibliotek, der indeholder mange gamle manuskripter og forskellige skrifter på mange sprog, blandt andet arabisk, koptisk, græsk, syrisk, etiopisk, engelsk og fransk. I vores århundrede udgik pave Shenouda den 3. fra dette kloster. Han løftede den koptiske kirke til det højeste niveau i verden gennem sin omfattende viden og spiritualitet. Mange biskopper, metropolitter
der er kendte for deres fromhed og store viden, er også kommet fra dette kloster. Den 9. lokation. Mataria og byen Ain Shams. Den hellige familie rejste fra Natrundalen mod områderne Mataria og Ain Shams. Ain Shams er et gammelt sted. På faraonernes tid blev det kaldt byen On. Det var en berømt by, i det alle de gamle konger og præster studerede her. Den er endog nævnt i Bibelen. Så gav farao Josef navnet Safed Panea, og han gav ham Asenat til hustru. Hun var datter af Potifera, præsten i On, og så drog Josef ud over hele Egypten. Det er 1. Mosebog, kapitel 41. Her er det byen Shams, der blev omtalt i profeten Esajas profeti. På den dag skal der være 5 byer i Egypten, der taler Kanaans sprog, og som aflægger ed til herskares herre. En af dem skal hedde Solens by, og det er Esajas kapitel 19. Da grækerne invaderede Egypten, kaldte de byen for Heliopolis, det vil sige Solens by, eller Madinat al-Shams. Den hellige familie ankom til Mataria-området, der ligger tæt ved Ain Shams, og hvor Herre Jesus lod en kilde springe med frisk vand. Den hellige familie drak af dette vand, og vandet blev også brugt af Jomfru Maria til at vaske Jesus barnets tøj. Da vandet løb ud på jorden, spirede en smuk og velduftende busk frem. Den dag i dag er der en gade med navnet Balsamgaden. Den hellige familie holdt hvil under et stort træ, der i dag er kendt som Miriams træ, og som stadigvæk vokser sundt. Træet og kilden er omgivet af et højt hegn, og de er et vigtigt mål for turister. Stedet blev besøgt af kejserinde Eugenie fra Frankrig, og hun modtog dets velsignelse, da hun besøgte Egypten i forbindelse med Suezkanalens åbning i 1869. Mange franske soldater kom også til stedet under det franske felttog i Egypten, og de modtog også velsignelser fra brøndens vand. Nogle af soldaterne blev endda helbredt for forskellige sygdomme, og de skrev deres navne og taksigelser på træet. Den 10. lokation. Al-Zaytun. Efter den hellige familie drog fra Al-Mataria, drog de mod Al-Zaytun, hvor de opholdt sig et kort stykke tid. 2000 år senere viste Jomfru Maria sig ved kirken, der er opkaldt efter hende, og som ligger på gaden Tuman Bui i Al-Zaytun. Denne mirakuløse tilsynekomst fandt sted den 2. april 1968. Jomfru Maria fortsatte med at dukke op over denne kirke i omkring et år, og 100.000 af mennesker fra forskellige religioner og etniciteter var vidne til hende. Denne kirke er et verdenskendt vartegn den dag i dag. I 2018 fejrede den koptiske kirke, at det var 50 år siden, at denne storslåede tilsynekomst fandt sted. En fest, der var vor frue Jomfru Maria, Guds mor, værdig. Den 11. lokation. Haret el-Suwaila. Den hellige familie kom til Haret el-Suwaila, det er Suwaila-strædet, og de drak af en brønd der. I det 4. århundrede vejledte Gud en rig koptisk mand, hvis navn var Selon den Kloge, til at bygge en kirke i området ved kilden. Hvad angår oprindelsen af navnet Suwaila, da Gohar el-Sugli, en Fatimide-general, som grundlagde byen Kairo, ledte erobringen af Egypten, var der et følge, som ledsagede ham, og en af stammerne i følget var kendt under navnet Suwaila-stammen, som oprindeligt kom fra Marokko. Suwaila-stammen bosatte sig i en bestemt del af Kairo, der blev opkaldt efter dem. Kirken i dette område fik navnet Sankt Maria Kirke, befrieren fra jernlænkerne. Kirken blev navngivet til ære for det mirakel, hvor Jomfru Maria befriede Sankt Matthias, der er en af de 12 apostle i Lilleasien, fra de jernlænker, som han var bundet med, mens han sad i fængsel. Jernlænkerne gik i opløsning, og han var befriet gennem Jomfru Marias bønner. Kirken holder en årlig fest med ærbødighed
for at mindes dette mirakel på den 21. dag i den koptiske måned Bauna, som er den 28. juni. Denne kirke er gammel, og den går tilbage til det 4. århundrede, og den har fungeret som pavelig residens for 23 patriarker i den koptiske ortodokse kirke i mere end 360 år. I tilknytning til denne kirke er der 2 klostre. Det ene er opkaldt efter Sankt Maria, og det andet efter martyrprinsen Sankt Georg. Nonnerne, der bor i disse klostre, følger i fodsporene efter vor frue Jomfru Maria, der velsignede dette sted. Disse nonner har viet deres hjerter til Kristus og deres legemer til jomfrudom. De lever et liv i tilbedelse, afsondrethed og tilknytning til Gud, ligesom Jomfru Maria, der velsignede dette sted. Den 12. lokation, Jomfru Marias kirke i Al-Esbawiyya. Den hellige familie drog fra Harat Suwaila og rejste indtil de kom til Old Cairo, der lå direkte ved Nilens bred. På vejen passerede de byen Esbekia i Cairo. Det er i denne bydel, at Sankt Markus-katedralen blev bygget i det 18. århundrede, og som huser paveresidensen. Denne residens fungerede som bolig for 9 af den koptiske kirkes patriarker i løbet af mere end 150 år. Dette blev frugten af velsignelserne fra den hellige familie, der rejste forbi dette sted. Ved siden af Sankt Markus-katedralen ligger Jomfru Marias kirke Esbawiyya. Den fik navnet Esbawiyya, fordi den ligger i et stræde, der har navnet Esbat al-Esba, og denne gade forgrener sig til et større område med navnet Harat al-Janina eller Dalen med haverne. Navnet indikerer, at da den hellige familie drog gennem dette område, bestod det af landbrugsjord. Der var en have, som var fuld af frugttræer, sammen med arealer, der tilhørte en rig landmand. Ved indgangen til Esbawiyya var der en brønd, og det siges, at den hellige familie drak fra den. Den har en marmorplade med teksten Jomfru Marias kilde. Og et forunderligt mirakel skete gennem den hellige families velsignelser, da de rejste forbi. Miraklet er beskrevet således. Da den hellige familie rejste gennem dette område, mødte de en egyptisk landmand, der såede vandmelonfrø. Han bød dem velkommen og tilbød dem vand fra brønden at drikke. Han brugte også vandet fra denne brønd til at vande sin jord, og brønden findes stadig inde i Esbawiyya-bygningen. Mens den hellige familie hvilede, sagde Jomfru Maria til bonden: Vi flygter fra kong Herodes ansigt, fordi han ønsker at dræbe dette uskyldige barn. Jomfru Maria fortalte derefter bonden om Herren Jesus Kristus, såvel om hans guddommelige inkarnation. Bonden blev berørt af Jomfru Marias smukke og åndelige ord, og af det uskyldige Jesusbarn. Og Jomfru Maria sagde så til ham: Ved min søns styrke, vor Herre Jesus Kristus, vil der ske et vidunderligt mirakel på dit land. Du vil se det tidligt i morgen, når du kommer tilbage til din jord. Næste dag vil nogle mænd komme forbi din jord, og de vil spørge dig om os. De vil beskrive vores udseende for dig. De vil spørge dig, om du har set en gammel mand, en ung pige, og med dem et lille barn, der rejser på et æsel. Fortæl dem, at den familie, som de beskriver, faktisk gik forbi, da du såede vandmelonfrø. Efter bonden havde hørt dette, sagde han farvel til den hellige familie og tog til sit hjem. Den hellige familie rejste derefter fra området ved Old Cairo, og de skjulte sig i en hule, hvor Abu Sarga-kirken ligger i dag. Næste morgen, da bonden kom tilbage til sin mark, opdagede han, at vandmelonfrøene var vokset til store modne vandmeloner i løbet af natten. Det er præcis som Jomfru Maria havde profeteret, at et mirakel ville ske på hans jord. Han så det med sine egne øjne, og han satte sig ned for at spekulere over, hvad der var sket. Nogle få timer senere kom Herodes' budbringere på jagt efter den hellige familie.
så de kunne tage dem til fange. De spurgte bonden om den hellige familie, og de beskrev deres udseende for ham. Og som svar sagde bonden til dem, der var en familie, der passer til denne beskrivelse, som kom forbi, da jeg var i færd med at så mine vandmelonfrø. Og det er præcis, som Jomfru Maria havde bedt ham om at sige. Da Herodes budbringere hørte dette, så de på vandmelonerne og blev meget skuffede, i det de sagde til hverandre. Familien kom forbi for 3-4 måneder siden. De vendte fortvivlede tilbage til deres land, og den hellige familie blev reddet fra deres hænder. Den 13. lokation. Abu Sherga-kirken i Old Cairo. Den hellige familie kom til Old Cairo og søgte tilflugt i en underjordisk hule ved siden af Babylon-fæstningen, hvor de boede i 3 måneder. Med tiden blev denne hule omdannet til en lille kirke, og en anden større kirke blev bygget ovenover den. Den store, øverste kirke blev opkaldt efter 2 martyrer, Sankt Sergius og Sankt Bacchus, og kirken blev efterfølgende kendt som Abu Shergas kirke. Den er nu en berømt kirke, der bliver besøgt af mange turister fra hele verden, i det de søger velsignelserne fra det sted, hvor den hellige familie boede et stykke tid. I Abu Shergas kirke er der også en brønd, hvorfra den hellige familie drak vandet. Der er også et dybt dåbsbassin, der har været der siden Allah al-Fatimis styre, som forbød kristne at fejre Epifani-højtiden ved Nilens bred. Da han brutalt forfulgte de kristne på grund af dette, fandt kirken et måde at fortsætte fejringen af Epifani-begivenheden. En slags brønd blev gravet i skibet i nogle få kirker, og den blev fyldt med vand under Epifani-festen. De hellige lærnbønner blev fremsagt over vandet, og nogle af de unge mænd gik ned i vandet med deres klæder på, for at få velsignelserne fra det hellige vand under denne glædens fest. Abu Sherga-kirken er en af de ældste kirker i Egypten. Ved siden af denne kirke ligger en lige så gammel kirke ved navn Mu'allas kirke, eller den hængende kirke. Kirken er hængende, fordi den er bygget over porthuset til den gamle romerske Babylon-fæstning. Kirken er officielt opkaldt efter Jomfru Maria. Mellem disse 2 nabokirker ligger det koptiske museum, der blev etableret af Simaika Pasha, en af de velhavende koptiske kristne, der holdt af kopternes historie. Museet er nu en del af Ministeriet for Antikviteter. Abu Sherga-kirken fejrer Kristi indrejse i Egypten på den 24. dag i den koptiske måned Bashans. Dette er også den 1. juni, og det er vores ønske, at denne dag kan blive en national helligdag i Egypten hvert år. Den 14. lokation, Jomfru Marias kirke i byen Al-Mahdi. Den hellige familie kom til byen Al-Mahdi på bredden af Nilen, og her blev der senere bygget en kirke, der fik navnet Jomfru Marias kirke, Mahdia, eller som gik forbi. Forklaringen er, at den hellige familie kom forbi dette sted og gik ombord på en båd for at komme over Nilen og for at nå frem til Øvre Egypten. Derfor fik hele området navnet Mahdi, eller overfartsbyen. Da dette sted var langt væk fra Kairos byliv, blev der her oprindeligt etableret et kloster. Men da Mahdi-området blev udviklet og blev befolket, var det ikke længere egnet for munke at bo der. Munke er vant til at leve i ørkenen, i ensomhed og i ro, i huler, og derfor blev klosteret omdannet til en kirke for den menighed, der boede i området. Den hellige familie boede i dette område nogle få dage, indtil de gik ombord på en båd for at sejle til Øvre Egypten. I gården til denne kirke er der en åbning, der går ned til en trappe, der fører ned til Nilen. Det siges, at det var her, at den hellige familie gik ombord på den båd, der sejlede dem til Øvre Egypten. Den 12. marts 1976, efter den hellige gudstjeneste fandt sted i kirken, så nogle af menighedens medlemmer en stor bibel, der flød på Nilen. Bibelen flød mod kirken og standsede ved foden af den trappe, der førte op til kirken.
Menighedens medlemmer samlede Bibelen op, og de opdagede, at den var slået op på Esajas kapitel 19, hvor der står skrevet: Herren rider på hurtige skyer og kommer til Egypten. Og så de også ordene: Velsignet være mit folk, Egypten. Kirken lagde denne bibel i en glasmontre, i en lille helligdom inde i kirken, og denne bibel kan ses den dag i dag. Og den bekræfter, at den hellige familie kom til Egypten og rejste forbi dette sted. Den 15. lokation. Landsbyen Deir el-Garnas. Landsbyen Deir el-Garnas ligger i området Mahaka i El-Minya-distriktet, mere end 20 km syd for Mahaka. Hele landsbyen er beboet af kristne, og den har en koptisk kirke, der blev bygget i det 19. århundrede. Inde i kirken er der en brønd, som den hellige familie drak fra, mens de opholdt sig her. Lokation. Al-Ashmunain i Malawi. Efter at den hellige familie havde velsignet klostret Jebel al-Tahir i byen Samalud, krydsede de Nilen og sejlede vestpå til området Al-Ashmunain. Det er en af de ældste byer i Egypten, og den er kendt for biskoppen Abbas Sawiris, der boede her i det 4. århundrede. Det var mens han var leder at miraklet med at flytte Mokatambjerget i Kairo fandt sted. Abbas Sawiris samlede også omhyggeligt alle biografierne af patriarkerne fra Sankt Markus, der etablerede den koptiske kirke i Egypten, frem til patriarkerne i det 10. århundrede. Den 19. lokation, Maia.
Den hellige familie tog afsted mod landsbyen Maia, der ligger 7 kilometer vest for byen Ors i det øvre Egypten. Beboerne i denne landsby bød den hellige familie velkommen, og derfor velsignede vor Herre Jesus og Jomfru Maria dem. Det er stadigvæk en hellig landsby, og velsignelserne herfra er en trøst for alle. Den 20. lokation. Da en af patriarkerne senere ønskede at indvie alteret, viste Jomfru Maria sig derfra for ham og sagde: Vor Herre Jesus indviede dette sted med sin egen hånd, så det behøver du ikke at indvie igen. Derfor fik paven forbud mod at indvie det. Kirken fejrer Vor Herre Jesus indvielse af dette alter med Vor Herres rene hånd på den 6. dag i den koptiske kalendermåned Hatur. Det er den 15. november, i henhold til den koptiske synaxarium, altså bogen om helgener og martyrer.